har været en meget god dreng, så jeg besluttede mig for at fordoble din løn denne måned. Ej, mener du det? Med 6 kroner. Du har været god til at tage opvasken, lave mad, og du har ført mig rundt i min trækvogn. Så ja, jeg er rigtig glad for din opførsel. Hvad? Fang ham! Fik du pengene? Ja, de er lige her. Hvor er bunden henne? Ja, han ligger derovre. Hvor er det godt lavet, min dreng. Her er pengene. Tak. Men vi er ikke færdige nu. Help me! Haha, ligger du stadig der? Hold kæft, hvor skal jeg pisse? Nej, lad være, please, please. Hvordan går det med poolen? Den er lige blevet klar. Jeg har fyldt op med noget af det koldeste vand fra Alperne. Lækkert. Ja. Så, hvad siger du? Er det ham, vi skal have i? Ja. Det er perfekt. Nej. Sønneke. Ja, far. Du skal lige hjælpe mig med en ting. Det skal jeg. Nå, du ligger her stadigvæk. Kom. No, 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 no. Vores film har vi taget udgangspunkt i roveri. Og det var, at når bønderne skulle have deres løn, så fik de dem ofte ikke. Og det er bare med, at de faktisk arbejdede helt gratis. Stavsbåndet, det er en bestemt tidsalder, hvor bønderne de arbejdede for de der herremænd, som var mega rige. Og de tog bare alt skraldet for dem. Hvis man blev født på en gård, så skulle man være resten af ens liv og tjene for herremanden. Og hvis du prøvede at flygte dernede, og de fandt dig, så fik du slag. Og altså, der var alligevel ikke noget sted at løbe hen, så du havde ikke noget valg rigtigt. De rige mennesker, de sad altid bare og ventede på maden, og de skulle ikke lave en skid. De skulle ikke gøre rent, de skulle ikke lave maden, de skulle ikke skaffe tingene til at kunne lave maden. Så de sad egentlig bare og ventede, så det var egentlig bare ret luksus, hvis du var blevet født i den rige familie. Har du på en gård var det hele ligesom delt op i 2 steder. Der var ligesom der, hvor bønderne boede i sådan nogle virkelig klamme huse, og så var der hvor herremændene boede med deres familie. Og de boede ligesom rigtig luksus, og bønderne de boede rigtig dårligt, ikke? Ja. I gården ved bøndernes huse samlede alle bønderne ligesom deres lort fra deres dyr, som de selv havde samlet, ikke? Fordi der var virkelig meget status i, hvor meget lort du havde samlet. Så der var ligesom forskellige folk, der kom og stjal hinandens lort og lagde dem forskellige steder, for at de kunne ligesom have mere status, ikke? Ja, fordi hvis du havde mere lort, så betød det, at du havde flere dyr, og hvis du havde flere dyr, var du en større landmand. Ja, og så er der flere penge, Så er der flere penge. så er du meget bedre, ikke?